follow this. Posa, big funny Oslo. Lad mig nu se her, men det er okay. Lad mig prøve at leve hun er. Papa! Ja, det var så kile, at der er mudder til mig. Ja, hvad var det? Svig jo det, skulle du da have set fjerne, det var jo værd. Ja, bare ikke så fugt sådan, vi drar. Og så er det. På praktikere. Und der, wie die Pose haben. Undercats. Undercats.